Det var en stor fornøjelse på vegne af Tårnico Holding at kunne offentliggøre, at vi for første gang i koncernens historie er kommet ud med et overskud før skat, EBT, på 700 millioner kroner. Et løft på næsten 200 millioner kroner i forhold til resultatet i 2019. Jeg synes, det er et resultat, som vi i høj grad kan være tilfredse med, og det er det, ser i lyset af, at 2020 på grund af covid-19-pandemien var præget af store usikkerheder i de fleste brancher og markeder. Ved sidste års regnskabsudmelding meddelte vi, at vi ikke mente, at det var realistisk at nå rekordhøjderne fra 2019. Og det er da også grundet covid-19. Men den skepsis må dog siges at være gjort til skamme, hvilket i høj grad skyldes vores konglomeratstruktur med over 120 driftsselskaber og aktiviteter inden for en lang række af brancher, produkter og forretningsområder, hvilket giver os en robusthed og en indbygget risikoafvejning. Mens vi i Tårnico realiserede den største indtjening i konglomeratets historie, så endte den samlede omsætning dog med at falde fra 9,2 milliarder kroner i 2019 til 8,5 milliarder kroner i 2020. Differencen skyldes primært udgående forretning i shipping, mens covid-19 også fik negative konsekvenser for både Zenovity Nolte Group og Hummel. Især Hummel blev hårdt ramt af krisen med nedlukninger af både butikker og breddeidræt i store dele af året på de allervigtigste markeder. For både Hummel og Zenovity Nolte Group er nedgangen i 2020 udelukkende relateret til covid-19. Og med de øgede covid-19-åbninger forventer begge virksomheder allerede at komme tilbage i 2021 for der at slå nye omsætningsrekorder. Sluttelig kan siges, at vi på tværs af konglomeratet har fået en rigtig flot start på 2021, og lige nu tegner det til at blive et år, hvor vi holder os på niveau med indtjeningen i 2020. Så en stor tak til alle kollegaer og teams i hele gruppen, for at I har gjort disse resultater mulige.